Traktoren, vi skal kigge på her, det er en IH844XL. Den er bygget i 1982 i Neuss i det daværende Vesttyskland. Vi starter her på traktorens højre side, hvor man finder brændstoftanken. Påfyldningen sker her. Der ser I også traktorens ID-plade. Som sagt, tanken er her, den rummer 106 liter, hvilket giver ganske fornuftig køretid, når traktorens forbrug på ca. 10 liter i timen ved belastning tages i betragtning. Motoren ligger her, det er en 4,4 liters dieselmotor med pumper, indsprøjtning osv. fra Bosch, også bygget af IH selv. Hvis vi bevæger os rundt om traktoren, jamen så kan I se, at den står sådan set ganske pænt. Der er ikke gjort specielt meget ud af at renovere den, men den er grundlæggende rigtig, rigtig sund. Kører rigtig godt, går godt, alting virker på den. Fordækkene, som I kan se, de er faktisk nye. De har kørt mindre end 5 timer, og de er brede, giver stor bæreevne. Det samme gælder bagdækkene. De har kørt lidt flere end 5 timer, men ikke specielt meget. I kan se i forhold til min hånd her, at der er fornuftigt meget mønster på dem endnu, nok i hvert fald 70-80%. Det er de bredeste dæk, som den her traktor fra original stand A kunne udstyres med, nemlig 18434. Og det giver selvfølgelig traktoren en god stor flade at bære på, hvis det er lidt blødt. Specielt når man tager i betragtning, at den kun vejer 3,5 ton. Bagved der finder vi jo lift selvfølgelig. Den kan betjenes fra skærmen. Og en af de gode ting ved den traktor her, det er, at den har 3 dobbeltvirkende hydraulikudtag. Og så har den, det er lidt svært at se her, men den er ikke eftermonteret, men standardmonteret med den store hydraulikpakke, som betyder, at den har et hydrauliksystem på 48 liter, og dermed kan klare at tippe selv store vogne og andre ting og sager, hvad man nu må have behov for. Det er pænt meget mere end originalkapaciteten på 18 liter. Vi går om og kigger ind i traktoren. Det er som sagt modellen med XL-kabine. Den kom også i 82, hvor IH844 var en af IH's mest populære modeller. Den har gået 6.130 timer, og hvis man skulle få lyst til at starte den, så gør man det sådan her. Den starter på den måde, uanset om det er sommer eller vinter eller hvad det er. Godt. Vi går lige kabinen igen. Herover der finder vi nederst håndbremsen, som selvfølgelig virker fuldstændig som den skal. Ovenover er der PTO-koblingen, selve instrumentbrættet med rat og så videre. Gearstængerne er placeret her i højre side. Traktoren er udstyret med 16 gear frem og 8 bakgear. Liftkontrol. Og her bagved der har vi hydraulikhåndtagene, de 3 dobbeltvirkende samt håndtaget til ind- og udkobling af PTO'ens gearkasse. Bagud fint udsyn gennem bagruden, og man kan se ned her til alt, hvad man har brug for at se. Foran ventilationssystemet. En af problemerne med de her kabiner, det er, at de bliver utætte i taget. Det har den her også været, men det er repareret, så taget nu er plomberet ovenfra. Det betyder så, at man ikke kan åbne loftslem længere, men det er bedre end at forregning. Men sidder i kabinen, så kan man også få frisk luft ind ved at åbne de her sidevinduer. Sådan et er der i hver dør. Og traktoren er udstyret med dør i begge sider af kabinen. Det var som sagt IH844 XL82, virkelig stærk, ny dæk foran og rigtig gode dæk bagpå. De store dæk bagpå har også den fordel, at det giver traktoren en god landvejshastighed på en 6-7-38 km i timen. Det er også værd at tage med. Og jeg håber, I synes, det har været interessant at se den her video, og skulle I have lyst til at byde på traktoren eller komme ud og se den, så er I meget velkommen til at kontakte mig. Der kommer kontaktoplysninger på skærmen her, så snart videoen er slut.